video her fra Ola sagde, i dag der rejser vi simpelthen hjem, og om 5 minutter der går turen mod lufthavnen. Som I kan se, så har vi fået pakket alle vores ting her. Nu håber vi har husket det hele, og jeg som Palo kan sige, så er der 5 minutter til, så vi har faktisk en lille smule travlt, så lad os hellere komme op til bussen, inden den kører uden os. Ja, det er lidt noget lort det her. Den må kun veje 15, men den vejer 16, så nu må vi lige se, hvad der sker. Vi tager bare noget op derfra. Jeg koger virkelig som jeg ved ikke hvad. Altså, det ser ud til, at de er ligeglade. Så er jeg også ligeglad. Nå, jamen altså, de var fuldstændig ligeglade, så nu har vi fået kilo ekstra med, så ja, vi klager det ikke. Og vi havde ellers gjort os så umage med at tage alt op af tasken og putte i vores håndbagage, og jamen, det var der bare slet ikke nogen grund til, så. Nå, nu har vi så lige sat os ud foran sikkerhedskontrollen, fordi vi har der noget, der skal tylle os, så nu er vi siddet en halv time her, og vi ved godt, der skal nogle liter indenfor os, fordi vi har meget at drikke tilbage. Og altså, vi køber ikke noget indenfor, så det er bare med at drikke alt, man kan her, og så får du ikke noget at drikke de næste 4 timer. Og så jeg ved bare ikke, om det blev købt lidt for meget i går. Men måske, altså, men altså, nu skal det bare ned, og sådan er det. Hvis vi får det drukket, så bliver det ikke købt for mig. Så drik. Så kommer vi simpelthen igennem alt det der security, vi har været på vej ud mod flyet nu, og det her, det er seriøst det dummeste, jeg nogensinde har set. Det der, det er simpelthen det fly, vi skal med, og så skal vi med en bus, som skal køre derover. Man forstår da godt, de er ved at gå bankerot hernede i Grækenland, altså. Jamen, tak for turen der. Var det ikke lige derovre bussen, den samler os op? Det er idiotisk. Et ud af 10. Det var på husets regning, så vi blev nødt til at sige ja. Det smager godt. Det smager mega lækkert. Må jeg få din? Luksus. Tak for turen. Tak. Tak, hej. Så skal det være med, at vi starter, mine damer og herrer. Ready to go. Nå, jamen nu er vi simpelthen kommet ind her og skal til at teste for corona, og ja, vi havde lige lidt travlt, fordi vi havde hørt, at der skulle være rigtig, rigtig lang kø. Men vi kommer så nogle af de forreste i køen, så det skulle gå rimelig hurtigt, det her. Upti, så blev vi simpelthen testet for corona, og har lige været en tur i Netto her og købe lidt brød, fordi Paddock er ved at gå fuldstændig sukkerkold, efter han takkede nej til den der sandwich pandekage-agtige ting, der er i flyet. Det var ikke sandwich, det var ikke pandekage, det var en ostebolle. Men ja, nu har vi simpelthen lige været ind og købt nogle scones og nogle boller her, og så sidder vi egentlig bare her og venter på vores lift, som kommer lige om lidt. Du blev overfuldt fuldstændig ind i covid-19-teltet. Ja, det pøs fik at snakke om. Jeg fik rigtig meget skæld ud, fordi jeg havde kamera med, og så blev jeg spurgt, om jeg var blind og alt muligt, så siger jeg, ja, det er jeg faktisk. Jeg har brugt linser. Jeg fik rimelig meget skæld ud, men det går nok. Velkommen hjem til Danmark, kære bare. Og der kommer vores liv simpelthen. Der har vi den mand, der altid glemmer et eller andet ID. Glemmer et eller andet. Hele tiden, altså. Der sidder han jo i fulde figur. Ja, nå, lad os hellere komme ind i bilen. Den her video, den tog godt nok lige en uventet drejning, må man sige. Ja, det var jo sådan, at han havde aftalt med Drøjer, at han skulle med på rigtig drengerostur. Men Drøjer, vi ved, du sidder så med derude. Han blev simpelthen pushy. Han turde ikke tage med til Polen, som vi egentlig skal tage til nu. Det er et dårligt stil, synes jeg bare. Altså, når han starter med at love, at han først vil med til Polen, og så snakker han om at tage med til Sverige. Og ja, altså, Drøjer, du skal få ubeslutsom derude. Du skal bare tage nogle beslutninger. Jeg er sikker på jer derude. I gad også godt at se Drøjer komme med på sådan en drengerostur til Polen. Så hvis I godt kunne tænke jer det, så smid lige et kæmpe stort like, og så skriv lige ned i kommentarfeltet, Drøjer, du skal tage med næste gang. Altså, helt seriøst, så er det fordi, at Drøjer, han er en ørkenrotte. Altså, han er virkelig en ørkenrotte. Det er sådan en, der kun har brug for varme. Han skal ikke ned til kolde Polen eller kolde Sverige. Ja, du er sådan en varm rotte. Men vi vælger simpelthen at tage afsted alligevel, så vi skal på en drengerøgstur til Polen. Vi tager Kiaen dernede, så den skal vi også lige til Aalborg hen. Og så skal vi også bare køre afsted en 10-12 dage af planen og køre rundt i hele Polen egentlig. Det er godt nok spændende. Altså, jeg glæder mig. Jeg har før flere gange været i Polen. Altså, det er jo dernede, hvor min mutter, hun kommer fra, eller hun er kvart polak. Så jeg er 25% polak. Hun er halv polak. Jeg er 25% polak. Lige præcis, men jeg selv har bare kommet afsted mod Polen. Ja, det gik sgu da stærkt. Ja, Forbundsrepublikken Deutschland. Der er Deutsche Autobahn, har vi lige ramt om, og han har simpelthen taget over. Jeg skulle lige have en lur, men lige om lidt, der rammer vi grænsebutikkerne, og det glæder jeg mig til. Altså, man kan ikke komme forbi grænsen, uden at du kan skinne og have en currywurst. Altså, nej. Det er sindssygt. Når jeg får den i munden. Jeg glæder mig, men mor, kom nu for helvede lidt stærkere, så vi kan komme ned. Kajpølsen og brød. Ja, det er lige derovre. Lad mig få det her, en currypølse. Og så opstår der så en dum situation deroppe, fordi jeg tror først, det er mig, der skal have min mad. Selvom jeg var den sidste bestilt, og der stod en anden foran mig. Jeg springer op foran ham, og så får jeg videre en andens mad. Det er en meget, meget dum situation, men jeg tænkte, den anden, den var perfekt lavet. Og så får jeg sådan en halv gammel, gedrunken pølse.
Nu smager jeg sgu stadig godt. Vomme, spis her, ind og handle, og så skal vi på toilet. Så fik vi simpelthen ordnet det hele ind i butikken, og som I kan se, så har vi skiftet chauffør nu, og altså hvorfor munden? Det er simpelthen fordi vi skal ud på der Deutsche Autobahn, og Palo kan mener selv, der kun er en, der kan finde ud af at køre derude. Altså det er det. Det er sådan, at vi skal til Polen, og der kommer de eddermame til at gå vildt for sig, fordi i Polen der kører de meget mere sindssygt end i Tyskland. Altså jeg har kørt i Polen før, kan man sige, så jeg kender ligesom godt til det. Ej, du har det sgu ikke så godt. Der var en grund til, at du kun kørte på test tid. Altså der er en her, der har fået en fartbøde i Polen, og hvem er det? Ja, altså det vidner da også bare om, at jeg kører hurtigt. Jamen det er måske ikke rigtig en god ting. I Polen der får alle fartbøder, og jeg er kvart polak. Så er det godt, de er så billige der. Jeg fik også en fartbøde i Frankrig, en i Italien og en i Spanien. Men jeg nu heller bare komme ud på autobahnen, og så bare ned mod Polen. Meine Damen und Herren, wir haben die ganze Tag... Det kan jeg kraftigt ikke sige dig, der er fucking fuldt på. Det er fucking ikke det, der er. Faktisk så fucking jeg kigger. Und jetzt sind wir hier auf Mark Brønders. Ja, og så vil vi så også gerne lige have på bordet nu. Ja, det er sådan, vi snakker i bogen. Men vi er simpelthen kommet ind på, at det var næsten nu, og tænkte lige, at det blev tid til noget aftensmad. Vi har simpelthen kørt i snart 10-12 timer eller sådan noget. Det er meget sikkert, fordi da jeg sad og snakkede på tysk, jeg kunne se alle i vinduet, der er der spejlreflekterer. Alle sad bare og kiggede på mig. Men til gengæld er vi også lige ved at nå Polens grænse nu, så vi tænker ud bare, at vi skal have noget aftensmad. Og så egentlig til at finde et sted, hvor vi kan sove i nat, fordi vi er simpelthen back on the road, så vi skal egentlig til at sove i bilen igen. Det er derude, hvor vi kan holde. Altså, vi står ikke her på McDonald's, eller hvad? Hold nu vi sover ikke på McDonald's. Nu skynder jeg mig at spise, så Paddock ikke spiser alle, og så skal vi bare finde et sted at sove. Velbe, momme! Nu har vi simpelthen kørt ind på en resteplads her, hvor vi har tænkt os at sove, og vi må indrømme, at vi har lige lidt fået kørt en stemning op, fordi vi er faktisk lidt bange for at blive rullet her i nat. Det er den største løgn. Momme han er bange for at sove, jeg er sgu ikke. Der står fire store polakker derovre, men altså, momme han er dansker, så forstår han måske godt, at han er lidt skræmt, men jeg er jo kvart polak, så jeg er fuldstændig ligeglad. Altså, de skammer fandme ikke mig, dem der. Prøv at se, der allerede nu, der er en varevogn lige bag os. Men altså, vi har brugt vores sunde fornuft bare lige en lille bitte smule, så vi bliver simpelthen i Tyskland og sover i nat. Der er måske 10 km til Polen herfra, og man er lidt nervøs for at blive rullet af sådan en pakke polakker der. Men ja, nu vil vi gøre bilen klar, og så vil vi ind og sove. Seriøst, så er jeg seriøst bange for, at vi bliver rullet i nat. Altså, jeg har aldrig før været nervøs, når vi sover i bilen. Men lige det her, og der kører kassevogn over det hele, og vi har pisket en stemning op. Vi har ikke pisket en stemning op! Altså, alt det vi har været inde og google, og altså, hvis der ikke kommer flere videoer herfra, så ved I hvorfor. Derudover, så har jeg også seriøst. Et andet sindssygt stort problem. Ja, mit hjemland, og vi stopper snart, fordi altså, der er ikke en skid at være bange for her. Vi holder lige ved siden af en tankstation. Der er godt med lys, der er ofte mennesker. Det, der så er at være bange for, det er din tær. Palux tær. Det handler. Lad være! Jeg mener det. Palux tær lugter så vold meget, og så lægger han sine strømper ned. Fjern! Han fik lige min sure sok i ansigtet. De lugter virkelig, og mine fødder plejer ikke at lugte. Men det er fordi, jeg har nogle gamle sko, som jeg spillede meget fodbold i, da vi var på Roters. Åh, undskyld! Og så prøvede han at redde det ved at sprøjte parfume i hele bilen. Så nu lugter det af en blanding af... Jamen, det er da ikke noget galt. Nej, det er rent i munden! Fjern! Det er rent i munden! Jeg går i seng nu. Ej, i hvert fald, altså det har sgu da været en spændende vlog, håber vi i hvert fald. Og altså, jeg har nydt det, og vi har kørt rigtig, rigtig langt i dag. Altså, og vi spændende har vlog, det ved jeg ikke, vi har bare rejst en hel masse. Det har været en rejsevlog, det her, og sådan er det. Det har været en rejsevlog, som du jo siger. Jeg har lige siddet og sagt, det var en rejsevlog. Ja. Fordi, at vi rejser to gange i én vlog, hvor tit ser man det? Det er en rejsevlog, så ja. Det har man. Nu trækker du 20'erne. Men i hvert fald, vi skal altså til Polen nu og være der i 10-12 dage. Nej, det skal vi så ikke. Det er fuldstændig forkert sagt. Vi er. Nej, vi er ikke i Polen, og du siger, vi skal til Polen nu. Nej, vi skal sove i Tyskland, og så i morgen gør vi til Polen. Du ved ikke, hvad min definition af nu det er. Ej. Altså nu, det er jo nu. Nej, åh, det er trættende. Vi skal til et billigt bistandsland, hvor vi skal ned og besøge min familie. Både, ja, jeg fik ikke sige mere om det. Og så skal vi på en masse sightseeing. Vi skal på spagophold. Vi skal ned og vandre i de polske bjerge, Tatrabjergene. Hørte jeg spagophold, fordi så vil jeg faktisk gerne. Ja, og det er fucking dig, der snakker om, vi skal ned og undskylde banner, men altså. Nu skal den her video også til slut. Så glem nu ikke lige at smide et kæmpe stort like og subscribe, hvis I endnu ikke har gjort det. Og ellers så er der ikke andet for, end bare at sige, hvor jeg får lige om lidt mine sure sokker i hovedet igen, og så ses vi så bare i vores næste video. Adios!